Den hvide farve skyldes, at overfladen er dækket af stoffet titandioxid, der reagerer med sollys og renser luft. En ny dag, et nyt tilbud. Nu er der King of the Day på Burger King. Et helt meal hver dag for kun 49 kroner. Du kan høre den, men ikke se den. Alligevel ved du, den er der. Lidt bedre variation på nettets popradio. WebFM. Til Team Hot Wheels og Nickelodeons store race day. Dyste drengene i sjove Hot Wheels aktiviteter. Hot Wheels dobbelt deres nære. Kun de allerhurtigste vinder. Du får brug for al din fokus. Udfordring. Og se, han spiller den op mod mål. Og se, nu der er mål! Skynd dig ind på telia.dk eller ring 80 10 10 10 nu. Telia TV. Oplevelser, når du ønsker det. Der havde vi jo ikke is, som vi har i dag. Men det er der lavet om på, for i dag har vi vikingis. Et dejligt is til både gammel og... Ej, må jeg ikke smage? Nej, barn, snitter det væk. Det er min. Det er jo en vikingis. Kald det inspiration. Kald det et magisk øjeblik, hvor den lysende idé opstår. Her er Peter. Han har travlt med at drive virksomhed og har ofte brug for at opdatere sin hjemmeside med nyt indhold. Det eneste problem er, at han ikke altid har tiden til at skrive alt det indhold selv. Her er Martin. Han er studerende, Pernille er hjemmegående, og Frank er konsulent. De kender ikke hinanden, men de holder alle af at skrive. Programmet præsenteres af Tvilling. Tvilling. Passion for the best. Efter en sjov aften i byen hjælper rigtige venner hinanden sikkert hjem. Alkohol er stadig en af de største dræbere i trafikken. Vær en god ven. Grib ind. Hej du der. Ja, dig på sofaen. Har du prøvet Mega Scratch? Ikke det? Mega... Jeg kan også være ked af det. Og fortælle om noget rigtig trist. Eller hvis du vil have, at jeg skal skifte hele år, så kan jeg da også være super hammerende glad. Og jeg kan også smile i stemmen uden at grine. Eller skal jeg fortælle et eventyr til de små? Så kom herover og sæt jer og lyt. Der var engang for mange år siden en træskærer, som hed Geppetto. Geppetto var en dygtig og flittig håndværker, som altid gjorde sit arbejde korrekt. Men Geppetto var aldrig blevet gift, og han ønskede sig så forfærdeligt en lille dreng. Jeg kan også lyde som Hugo. Hallo, er der nogen hjemme? Eller jeg kan lyde som den store bussemand. Jeg har mange stemmer at vælge imellem, så egentlig så er det bare det, der fortæller mig, hvad det er, du vil have. Eller den gamle bedstefar, der sidder i skyngestolen, imens han egentlig gerne vil fortælle, at... Så bedstefar, nu skal du ikke være ked af det, vel? Det skal nok gå det hele, ikke? Ja, men er det rigtigt? Og hvad er egentlig det for noget pjat at gå og sige, når man kan få to røde gulerøde over i brusen for en 50'er? Har du slået dig? Hvad er det, der er galt med dig, siden du ikke gider at svare mig? Det er meget sjovt at have flere forskellige stemmer. Jo, det er jeg godt klar over. Ja, jeg ved det godt. Ja, det ved jeg godt. Jeg håber, du nød min lille stemmeprøve, og at du vil vælge mig til dit næste projekt.